Ja, hej, hej og velkommen til. Altså, I er jo blevet nogle store lømler, kan man vist roligt sige, ikke? Men hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man måske se, at det faktisk er Ida og Hubert fra Absalons Hemmelighed. Det er nemlig rigtigt. Og grunden til, at I ser lidt anderledes ud, det er jo fordi, at julekalenderen, som vi ser i år, den har været, altså det er jo en genudsendelse, det vil sige, den er optaget for 4-5 år siden. Eller sådan noget. Ja. Hvor gammel er I nu? Oh, jeg er 13. Du er 13 år? Ja. Og hvor gammel er du? Jeg er 16. 16 år. Okay. For at man ligesom lige får opfrisket hele det her, altså man, at vi ligesom kan se, at det er dem, skal vi så ikke lige se et lille klip, hvor I begge to er sammen i, i julekalenderen? Det kommer her. Jeg forstår det altså ikke. Du har gået rundt og let efter dig selv hele tiden. Tror du, du kan? Jeg kan prøve. Gør det ondt? Det tror jeg ikke. Du skal ikke være bange, Ida. Hubert er sikkert rigtig god til det, ikke? Kan I huske, at det her blev optaget? Ja, det kan jeg faktisk gøre. Ja, altså det er der, hvor du ligger, og det, jeg tror, det er fra et par dage siden, ikke? Jo. Og du ligger og er helt vildt syg. Du er jo ikke syg i virkeligheden, vel? Nej. Det er selvfølgelig heldigvis bare skuespil. Ja. Hvordan spiller man sådan syg? Jamen, altså, jeg fik at vide, at jeg skulle tænke på noget sørgeligt, selvfølgelig. Okay. Så man kommer i stemningen. Hvad tænkte du så på? Det kan jeg. Jo, jeg tror, jeg tænkte på noget med en ulykke, min familie var i, eller et eller andet. Nå, så du fandt på en ja, ting, ja, der ikke var sket rigtigt? Ja, okay. Og hvad med dig? Kan du huske, da det her blev optaget? Nej. Ikke lige den scene? Nej, ikke den. Kan du huske noget som helst fra julekalenderen? Ja, det kan jeg godt. Det er jeg glad for. Ja. Hvordan? Fordi det må jo også være ret vildt for dig, det der med, at du jo altså, starter med bare at være sådan en lille rolle, og så bliver du jo faktisk ham, der er englen. Mm. Ja. Hvornår vidste du, at du var altså, ham, det hele handlede om? I virkeligheden? Jamen, det var jo der i... jeg kan så ikke huske, hvilket afsnit, men... ja, der hvor Cecilie... Men får man det at vide god tid inden, at det er altså dig? Altså, i det, den starter, ved du så, at du, dig er der englen, eller holder de hemmeligt for dig? Altså, tænker du på serien? Når serien starter? Nej, når nu, altså, instruktøren, holder han hemmeligt for dig? Nå, nej, det gør han ikke. Okay, så ja, du ved godt fra start, at du var dig, der var den store engel. Ja, det gør okay. Prøv at høre, alle danske børn har sendt tusindvis af spørgsmål ind til jer. Ja. Og der er kommet et spørgsmål her, der hedder, hvordan var de andre i skolen, efter I havde lavet den her serie? Blev I så behandlet anderledes? Nej, det synes jeg ikke. Men selvfølgelig var der nogen, der kom og sagde, at det er Ida og ville have en autograf. Men kun altså positivt. Okay. Hvordan er det egentlig nu? Kan man blive genkendt på gaden nu? Kan de godt se, at det meget er? Meget få gange. Ja. Er der nogen, der kan se, at du er Hubert? Jamen, det er mere fra skolen og sådan noget. Okay. Så nu her på vej herind til os, der var der ikke nogen taxichaufføren, sagde ikke. Nej. Hey, det er ikke Hubert. Okay. Jeg synes altså, I ligner jer selv. Ja. Må jeg lige spørge, så kom et andet spørgsmål her, der hedder, hvordan var det at være nede i ruinerne? Var det uhyggeligt? Nej, altså det, man skulle tænke på, at der er en masse folk og altså udenom. Men er det en rigtig ruin, eller er det sådan en kulisse? Både over. Der var noget af det, der var lavet i studiet, og så var der noget, der var nede under Christiansborg, vi optog. Ja. Og jeg ved faktisk ikke, hvad... Har det været... jeg var ikke særlig meget dernede. Nej, fordi du ligger op på værelset og syg. Ja, men jeg var dernede en gang, hvor jeg blev reddet. Ja. Så er der kommet et andet spørgsmål til dig, Gustav. Det er et spørgsmål fra Freja, der spørger, hvorfor blev du klippet? Du har jo noget langt hår i serien. Ja. Jeg tror, jeg trængte til noget nyt. Du trængte til noget nyt. Du trængte til noget nyt. Ja, fordi... Men var det dit eget? Altså, var det dig selv, der havde det hår, som altså Hubert-håret, eller hvad man kan sige? Altså, jeg har haft langt hår før, men altså det var ikke mit valg at have det hår. Det er noget, man bliver bedt om. Okay. Men jeg har haft sådan noget hår før, og jeg ved sgu ikke, om jeg havde det hår inden også. Det kan jeg ikke lige huske. Ja. Men altså, vi optog over et halvt år, hvor jeg bare skulle have det samme hår. Okay. Så jeg trængte lidt til noget nyt. Jeg tænker på en ting, at der er på et tidspunkt, hvor du lyser, hvor du bliver til englen. Mm. Hvordan gør man det? Det er jo sådan noget special effect computer. Så det er altså ikke noget, du har lært at kunne lyse eller et eller andet? Nej. Så god skuespiller er du ikke? Nej. Nej, okay. Lad os lige nå et hurtigt spørgsmål mere. Kan vi nå det? Jeg skal spørge, hvad sker der? Lever man sig ind i rollen, når man er med i en film? Ja, altså, bliver man ligesom... Ja, det gør man. Savner I så at være Hubert og Ida?
Jeg ved ikke, om jeg savner at være Ida, men jeg savner sådan fællesskabet, når man filmede og alle de mennesker, der var der. Ja, for man bliver rigtig gode venner. Ja. Vi skal lige høre, hvad laver I egentlig i dag? Er I spiller I stadig skuespil, eller hvordan? Nej. Jeg går i skole. Ja, hvad klasse går du i? 7. Og så rider jeg. Og så rider du? Ja. Og du tænker dig at blive dygtig til at ride? Ja, ikke noget, jeg vil fortsætte karriere, men jeg har det som en hobby. Men hvad med den der skøjteprinsesse? Nej. Det blev aldrig sådan noget? Nej, det tænker jeg ikke. Nej. Og hvad med dig, Gustav? Hvad laver du? Jeg går til skole, og så... Og hvad klasse går du i? 9. 9. Ja, og så laver jeg lidt musik. Og så er jeg lige indspillet en film, der hedder Magi i luften. Så laver du stadig skuespil? Ja, en gang imellem. Ja. Men det har været rigtig fedt. Den udkommer her til april. Ja. Så ja. Prøv at høre, nu skal vi jo se det afsnit, som rigtig mange af os ikke nåede at se i går, fordi man var sikkert til en lille juleaftenfest, og det er nemlig det 23. afsnit. Mm. Vil I ikke kigge ind i kameraet og lægge op til afsnittet? Jo, altså Ida, hun bliver mere og mere syg, og så Hubert, han er blevet taget, og han skal reddes. Ja. Alt er ligesom på den anden ende, kan man sige, ikke? Og spørgsmålet, om de når det. Lad os prøve at sætte os rigtig godt til rette, og så prøve at se her det 23. afsnit af Absalons Hemmelighed.